Vi står her i dag som led i et fremstød omkring den kortnæbbede gås. Man har igennem en lang årrække haft en meget præcis dataindsamling og undersøgelse af den kortnæbbede gås færden på bestanden i Svalbard, som er den bestand, vi hovedsageligt her i Danmark skyder os fugle ud af. Da vi startede med at lave forvaltningsplanen, stod vi med en problematik kring den kortnæbbede gås på Svalbard, hvor bestanden var eksplosiv, vokset så meget, at den var et problem for selve området på Svalbard. Man lavede på det tidspunkt en forvaltningsplan på den kortnæbbede gås for, hvordan vi fik nedbragt bestanden og på sigt kunne styre den. Det gav sig til udslaget i, at man implementerede en adaptiv forvaltning på den kortnæbbede gås i hovedsageligt Norden. Vi har igennem mange år skudt ud fra en bestand og haft i gåsøjne en kvote på en bestand sammen med Norge, hvor man skød fra en bestand i starten på omkring 80.000 individer. Det ønskede mål var at få den nedbragt til 60.000. Det mål er vi ved at have nået nu, ud fra de tællinger, der er lavet sidst forår. Set i lyset af det, er vi nede på, at man har en samlet kvote på den kortnæbbede gås i Danmark og i Norge på 9.000 individer. Fordelingen er så blevet sådan, at man stiler efter, at man skal i Danmark afskyde 6.700. Derfor vil jeg egentlig gerne opfordre til, at man måske ændrer lidt politik i forhold til, hvordan man afskyder. Vi har igennem de senere år været vant til, at vi skulle afskyde så mange som muligt for at få nedbragt bestanden. Nu har bestanden normaliseret sig på omkring de her ønskede 60.000. I stedet for at skyde for at få en bestand nedbragt, så begynder man at skyde ud fra, hvad man har behov for det gryden. Man har vurderet, at det her det vil være den bedste måde at styre bestanden på, og for den sags skyld også holde bestanden på det niveau, hvor den er. Tak, hvis udvalgets opfordring er, at man begrænser sig en lille smule i, hvor mange fugle man skyder. Skyd til det, I har behov for til gryden, og ikke mere.